Vi lavede faktisk som noget af det første en bred aftale med alle folketingspartier. Vi købte 4 elefanter. Ramboline, Lara, Junka. Det er jo, at Ramboline, en kamel. Kamelen hedder selvfølgelig Ali. Og vi blev bibragt den vigtige oplysning, at det ville være forkert at adskille Ramboline og Ali. Og derfor fik vi faktisk Ali med. Og derfor fik vi faktisk Ali med. Ali. Ramboline og Ali. Og derfor fik vi derfor fik vi faktisk Ali med. Og derfor fik vi faktisk Ali med.